Ja, det tror jeg, det er. Det er en pisse. Ja, det ved jeg ikke, måske. Vi gik til trænserne. Ja, du gik til en femmer. Vi gik til trænserne. Trænserne, nej, det gider vi ikke i dag. Nu kører vi herud, Kika. Det er sådan en motorcykel derude, kan du? Ja, det tror jeg også. Det er en valmue. En valmue, ja. Der er også en valmue der. Det er den røde, ikke? Hej. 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 Hej, skat. Skal vi kysse? Ej, det er godt. Du smager chokolade. Ja, du smager chokolade helt ude. Ja, du smager chokolade. Nå, nu stopper vejen med dem så. Bye-bye. Bum, bum. Bum, bum. Skal vi den vej? Skal vi den? Kan du huske, at vi gik ind over bakken? Det var svært. Bum. Vi kan godt køre til starten. Så tror jeg, vi kan hente stigen, gør ikke det? Ja. Mm. Så tror jeg, vi kan hente stigen. Kom derover og sidde lidt. Hvad skal vi gøre? Ja. Så kører vi op. Op ad bakken her. Så. Bum. Bum. Kører vi op. Rundt igen. Haha, vi kører rundt. Kan du fugle op i luften? Pip. Ja, pip i kasketten. Det er æble! Æble, ja. Yeah.